guys, i dag har jeg endelig en lav en simmervideo, og den er faktisk også i forbindelse med min adventskalender. Så ja, det er anden søndag i advent i dag, og jeg har valgt at lave nogle magiske alfer. Jeg tænkte på at kalde dem julealfer, men der er ikke helt så meget jul over dem, som jeg havde tænkt mig. Men der er stadig lidt sne over den ene, så jeg håber ikke, at I tænker, at det ikke har noget med jul at gøre og sådan noget, fordi det ville være lidt ærgerligt, når det var, at det var i forbindelse med min adventskalender. Ja, det vil jeg bare sige, I don't know. men jeg har lavet to alfer i dag, og den ene hedder Elva, og den anden hedder Alva. Der er faktisk en oppe på min skole, der hedder Elva, så... Shout out til dig, hvis du ser videoen, Elva. det er fordi Elva, hun ser nogle gange mine videoer. Okay, men simmeren Elva, hun har sådan ikke egenskaben. Hun har stræbnen, renaissance simmer. Jeg ved ikke, min tunge slår det knude lige nu, hvis I kan høre det. Og hendes egenskaber er friluftssimmer og god. Og den anden hedder den anden simmer hedder Alva. Alva. og hun hendes stræben er sjæleven, og hendes egenskaber er musikelsker og god. Så jeg gjorde dem begge to gode. Jeg gav dem begge to egenskaben god, fordi jeg tænkte, at de var sådan nogle alfer og sådan noget, og de ville være rigtig søde. Men det er vist alt det, jeg synes, jeg skal sige. Så som altid, så sætter jeg bare noget musik på, og så må I bare nyde videoen. I
the fear that light of day. Had to open up my window, get the shadows out of my way. Banana pancakes for my problems, find me jamming old Jack Johnson. Swear I heard them angel calls, lay outside as heavy falls. This color couldn't paint a better day. Got good times on the horizon, I can see them on the way. Couple birds came up beside me, had to feed them some Bob Marley. Swear I heard them angel calls, lay outside as heavy falls. I
så nået til slutningen af videoen. Jeg håber virkelig, at I nød den, og at I nød musikken og det hele. Fordi at jeg gør mig ret umage. Men hvis I kunne tænke jer at downloade simmerne, så som altid kan I bare gå ind på min profil på The Sims 4-galleriet. Min profil hedder bare RoseSimsYT, eller også kan I downloade den under hashtag RoseSimsYT, fordi at, det er det hashtag, jeg altid bruger. Men hvis I kunne tænke jer at downloade det CC, jeg bruger, så kan I downloade det via et link, som er nede i beskrivelsen. Hvis I nød videoen, må I meget gerne huske at give den et like og abonnere på min kanal, hvis I allerede har gjort det. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Bye!